Oh. Er du bare psykopat lige nu? Psyko! Hey, en tank! Ja. Her kommer jeg ind til tank. Nej, så melder jeg medic, Matten. Hvad fanden laver jeg? Han kommer nu, han kommer nu! Ja, kommer lige med ammo. Hvor er du hen? Fuck, man, vi er bare... Hvordan fanden kan du holde det liv, mand? Bei dir ist ein Täter da. Komm nur. Ich brauche Ammo wieder. Fick du Ammo, oder? Nein.